Hej, jeg hedder Jens. Jeg er direktør for Xpeng i Danmark. Hvis du ser den her video, så er det fordi, du snart skal have din nye bil udleveret. Det har vi glædet os til. Vi ved, du har ventet. Uanset om du har valgt at købe din bil, om du leaser den, eller om du har peget på en Xpeng som din næste firmabil, så er vi utroligt taknemmelige for den tillid, du har vist os ved at vælge netop en af vores biler. Vi er blevet taget rigtig godt imod i Danmark. Det betyder, at vi er travlt. Vi har rigtig mange biler, rigtig mange kunder, der ligesom dig har gået og ventet på at få deres nye bil. Den her video, den har vi lavet i et forsøg på at prøve at gøre oplevelsen bedre for dig. Forberede dig på, hvad der kommer til at ske den dag, du skal hente din bil. Og samtidig hjælpe os til at blive mere effektive, sådan så vi kan få flere biler leveret hurtigere. Jeg håber, du vil tage dig tid til at sætte dig med en kop kaffe i din yndlingsstol og se videoen til ende. Der er en masse god og brugbar information, som vil gøre det nemmere for dig til en mere behagelig oplevelse, og samtidig hjælpe os til at komme hurtigere i mål med at levere biler. Resten af videoen kommer til at handle om basalt set 3 ting. Den første, der vil Joachim sætte sig ind i bilen og via skærmen gennemgå en lang række af bilens basale funktioner. Hvordan betjener man menuerne? Hvor kan jeg finde hvilke oplysninger og indstillinger? Hvordan virker forskellige sikkerhedssystemer og assistenssystemer? Punkt 2 handler om alle de ting, som du skal have styr på. De ting, du skal forberede for at sikre, at den dag, du kommer og henter din bil, så går det så glat som muligt, og du kommer hjem i din bil så hurtigt som muligt. Og punkt 3 handler om, jamen hvad så på selve dagen? Hvordan ser det ud? Hvad kan du forvente den dag, du kommer? Hvor lang tid skal du sætte af? Hvilke ting gennemgår vi? Og så videre. Så er du godt klædt på til at få en god oplevelse og en hurtig og effektiv levering af din nye bil. Hej alle sammen og velkommen ind i jeres nye Xpeng. Som Jens lige forklarer, så vil jeg gennemgå jeres nye styresystem SmartOS for jer. Så hvis I lige kigger med hernede en gang, så tager vi den fra toppen. Det her er hjemmeskærmen i dit SmartOS-system. Der kan du tilgå kortet, du kan søge på adresser, indtaste destinationer, se hvad for noget musik eller lydfiler du hører, og se hvad for en telefon der er forbundet. Derudover så ligger alle funktionerne fuldstændig som en logisk rækkefølge ud til venstre i skærmen, hvor hjemmeskærmen er det du får præsenteret foran dig nu, og derudover så ligger der ligesom forskellige funktioner nedad. Vi starter fra toppen. Det her er indstillingerne på bilen. Det er her, du tilgår stort set alle funktioner på bilen, og hvor du styrer stort set alt. I toppen har du bilkontrol. Det er her, du kan tilgå din bil. Det er her, du kan indstille ret og spejle. Du kan justere vinduer. Hvis du har en G9 med luftundervogn, kan du justere den her. Du kan også styre sæderne digitalt, hvis du har lyst til det, ud over knapperne nede på siden. Og så kan du også tænde massage, hvis du er så heldig at have en bil, der har det. Hvis vi tager det et skridt længere, så hopper vi ned i kørselstilstand. Det er, at du kan skifte mellem de forskellige køreprogrammer. Og det er også her, du kan indstille, hvor meget regenerering du ønsker at have på din bil. Afhængig af, hvor meget du foretrækker, den bremser lige så snart du slipper speederen. Hopper vi ned i lys, styrer du både bilens forlygter og baglygter og den ambiente belysning i kabinen. Jeg anbefaler, at du sætter den til auto, men du kan også justere højden på lyset, afhængig af, hvor du ønsker at have det. Det er også herinde, du tænder toglys og læselys i kabinen. Stemningsbelysningen kan indstilles til at have 1 eller 2 farver, afhængig af, hvad man foretrækker, og afhængig af, hvilken type stemning man er ude efter. Du kan også justere styrken på kabinelyset herinde, og du kan også justere efter 4 forskellige profiler, afhængig af, hvilket humør du er i, afhængig af, om du vil have det til at følge rytmen, have det til at følge den hastighed, du kører, osv. Hvis vi hopper videre ned i næste menu, når vi til Xpilot. Xpilot er sådan set hele overblikket over alle assistenssystemer, der ligger i bilen, som hjælper dig og holder dig i sikker behold. Hvis du trykker på en play-knap ved siden af en af funktionerne, vil du få en animation med det samme, der viser, hvad den her funktion faktisk er. Derudover er der nogle funktioner, som også kan slås fra ved et enkelt swipe ned. Et eksempel på det kunne for eksempel være en fartalarm, som er indopereret i stort set alle biler nu. Der swiper du bare ned her og slår den fra her. Ønsker du for eksempel at have en skiltegenkendelse på i forbindelse med en adaptiv farpilot, er det herinde, du slår den til under regulær. Og ønsker du at styre din farpilot på forskellige måder, kommer der her en lille video, der viser det også.
vi videre ned i stemmeassistenten, kommer vi ind i den menu, hvor du styrer alle talegenkendelser i hele kabinen. Du kan se her, er der 4 zoner, som alle sammen kan sende kommandoer til vores SmartOS-system. Hvis du for eksempel har børn på bilen og har lyst til at sørge for, at de ikke kan snakke med systemet lige nu, så kan du faktisk slå dem fra. Hvis du ønsker, at det kun er dig, der kan give talekommandoer til bilen, så kan du også sørge for det. Ønsker du at slå stemmeassistenten helt fra, kan du gøre det her. Og sidst men ikke mindst, så aktiverer man den altid ved at sige hey, Xpeng. Der kan I se, at den vågner. Men du kan faktisk også godt bare aktivere den med at trykke på mikrofonikonet på rattet. Så jeg kan se, at hun vågner igen. Hopper vi videre ned i lydmenuen, så er det her inde i justere lyd. Afhængig af om du har et Dynaudioanlæg i din bil eller ej, vil den her menu muligvis se lidt anderledes ud. Jeg vil ikke gå i dybden med indstillinger af anlæg osv. Det eneste I alle sammen har, uanset bil, er selvfølgelig jeres boombox-tilstand, hvor I kan afspille musik uden for bilen. Det er meget sjovt, når I holder havefester hjemme. Derudover så kan I justere lydstyrke for medier og navigation osv. herinde, men I kan faktisk også bare justere lydstyrken ved at bare rulle på musehjulet her. Men alt, der handler om lyd, også lyden på alarmer, systemlyd osv., det foregår inde i lydmenuen. Hopper vi videre ned i displaymenuen, er det herinde, I styrer de displays, I har vist foran jer. Det er også herinde, I kan justere lysstyrke, afhængig af hvad I ønsker, eller I kan sætte den til autoregulering, afhængig af hvor I er. Altså for eksempel om aftenen, så vil den skrue ned for styrken på skærmen, men I kan også bare freeze den sådan permanent i rimelig meget lysstyrke, afhængig af hvad I kan lide. Det er også herinde, I kan sætte den til dag- eller nattilstand. Vælger I for eksempel permanent at køre med nattilstand, så vil skærmen skifte til sort. I kan også sætte den til dag, så er den permanent i den lyse tilstand. Eller som vi havde før, auto, så den selv indstiller afhængig af, hvor meget lys der er inde i kabinen. Derudover, inde i display kan I også justere region, dato og grænsefladesprog. Så hvis nogen af jer for eksempel har fået leveret en bil, hvor systemet stadig er indstillet til engelsk, kan I herinde skifte til dansk, eller svensk eller norsk osv. Næste menupunkt hedder forbindelse. Det er herinde, I kan forbinde jeres telefon, hvis det ikke allerede er gjort. Det har vi lige gjort sammen med jer. Men det er faktisk også herinde, I kan gå ind i Wi-Fi, slå Wi-Fi til, hvis I ikke har forbindelse gennem bilens egen funktion, og derefter vælge jeres egen telefon og dele for eksempel internet fra telefonen til bilen. Næste sidste menupunkt hedder køretøjsindstillinger, og det er her, vi kommer ind i de mere detaljerede styringer af nogle af køretøjets funktioner. Det er blandt andet her, I kan indstille den brugerdefinerede rettast til enten at åbne og lukke bagagerummet, afspille say hi-funktionen, aktivere den intelligente parkeringshjælp, eller slå 365-kameraet til. Det er også her, I kan indstille, hvordan jeres bil opfører, når I låser og åbner den, om den bare skal blinke med forlygterne, om den skal blinke og afgive et lyd med hornet, eller om den skal blinke og afspille sin klaverfrekvens. I kan også styre udfoldning af håndtag, I kan styre låse op ved parkering for eksempel. I kan sætte børnelåsene til på bagsæderne herinde, justere hvordan sæderne opfører sig, når I åbner bilen og så videre. Det er også herinde under kørsel, at du styrer, hvordan rattet føles, når du kører. Du kan for eksempel sagtens køre med sportsprofil ind i køreprofilen, men have komfortretstyring, hvis du foretrækker, at rattet er lidt løst i det. Det er også herinde, du kan slå auto hold til eller fra, så hvis du holder bremsen nede, når du holder for rødt, så vil bilen selv holde bremsen. Hvis du har en G9, og der er en krog monteret, er det også ind under slæbetilstand, at du slår krogen og anhængertrækket til og fra ind under anhængertræk. Det gøres sådan her. Og så er der krog på, og hvis vi vil slå det fra igen, så trykker vi bare sådan der igen. Sidst men ikke mindst kan du også indstille højden på bagagerumsåbningen, hvis du ønsker det. Og du kan også, hvis du har en G9 for eksempel, indstille nem af- og pålæsning. Skulle du have børn på forsædet, kan du også slukke passagerairbaggen på forsædet her. Derudover er der nogle små detaljer, trådløs mobilopladning osv., som du kan styre herindefra. Den sidste er om-sektionen. Det er herinde, hvor I kan se, hvad for et SmartOS-system-version, der er opdateret. Det er også herinde, I kan læse vores privatlivspolitik. Det er herinde, I kan justere, hvorvidt I vil have kortet koblet på data eller ej. Og så er det faktisk også herinde, I kan slette hele bilens data og gendanne fabriksindstillingerne, hvis I skulle få lyst til det. Som I kan se hernede, så ligger der faktisk også et kundeservice-telefonnummer, så I kan ringe op til direkte fra bilen. Det næste at tage fat i, det er klimafunktionen. Hvis I trykker på tallet her midt i skærmen, så kommer I ind i klimafunktionen. Lige nu der er det efterår, så vi har slået lidt varme til. Der er også lidt varme på rattet, på ruderne osv. Og heroppe ligger sædevarme i øvrigt også. Jeg kan lige prøve at slukke. Men derudover så kan du sådan set styre, man kan sige, retningen på vinden,
og på varmen eller kulden, hvis det er om sommeren, ved bare at bruge fingrene op og ned. Du kan også bare justere, om det skal være fod eller ansigtsvarme, eller bare generelt i hele kabinen. Du kan også slukke eller tænde aircondition, og så kan du også bare justere temperaturen ved at gøre sådan her. Generelt anbefaler vi dog, at alle klimating af sikkerhedsmæssige årsager, fordi det er ret omfangsrigt at styre med hænderne, betjenes med HEXPANG-funktionen. Adjust temperature to 22 degrees. Og så indstiller den til 22 grader i stedet for. Det er også en, man kan bede den om at tænde sædevarme, du kan bede den om at tænde rodevarme, du kan bede den om at tænde retvarme osv. Hopper vi videre ud af klimamenuen og ind i lydmenuen, så vil I lægge mærke til, at alle, man kan sige, native lyd-apps, der ligger i vores bil, de ligger faktisk inde under den lille node, der ligger her. Så det her, I kan logge direkte ind i Spotify. I kan også tilgå Bluetooth og logge direkte ind på Bluetooth og afspille en masse lydmedier fra jeres telefon herigennem. I kan tilgå almindelig DAB-radio, og I kan tilgå TuneIn-radioen herinde. Derudover, så kan I på de 4 firkanter forneden tilgå hele app-biblioteket. For eksempel, lad os sige, at vi åbner YouTube en gang, så åbner YouTube-interfacen her. Der ligger så en lille pil heroppe. Hvis I ønsker at gå tilbage, så gemmer den sådan set, hvad der ligger derinde. Så åbner vi det lige igen. Ønsker I at lukke, trykker I på krydset i stedet for. Næste skridt på leveringsrejsen, det er lige kort at fortælle jer omkring brugerprofilerne. Herinde i brugerprofilsinterfacet, der kan du ligesom se herude til højre, hvad det er, der faktisk kan indstilles på en specifik bruger. Så det er sæder og spejle, det er hvad for nogle lyssetups, der er, så både ambiente belysning, og hvordan forlygterne og baglygterne er indstillet. Det er lyde og alarmer, det er genvej, skrifttype og tid, og låse og visker indstillinger. Afhængig af hvilken profil du ønsker at køre med, lad os sige, at du selv har en, din partner har en, måske har et stort barn, der også bruger bilen regelmæssigt, så kan I indstille det herinde, så vil ret og så videre automatisk selv indstille sig efter den brugers ønsker og præferencer. Derudover så er det jo en bil, der kan opdatere sig selv og blive bedre med tiden. Så hvis man trykker på X'et heroppe, så vil I lægge mærke til, at I kommer ind i en OTA-menu. Hvis I slår den automatiske opgradering fra, som den her bil er indstillet til, så vil I fra tid til anden opleve, at det her X heroppe, det bliver grønt. Det betyder, at der ligger en opdatering klar, og så skal I selv gå ind og installere den. Vi anbefaler, at I sætter den automatiske opgradering til, for så vil bilen langsomt selv stå og opdatere om natten. Ønsker I at læse lidt mere omkring batteriet og se lidt mere omkring jeres opladning, så trykker I på batteriet heroppe i hjørnet. Jeg gør det lige igen. Og det er også herinde, I kan indstille, om den skal være sat til WLTP-rækkeviddevisning eller dynamisk. Det betyder sådan set bare, viser den reelt set, hvor meget bilen burde køre, eller viser den sådan lidt efter køreforhold. Det er også herinde. Du kan gå ind og lave tidsbestemt opladning. Lad os sige, du ønsker, at din bil skal lade fra klokken 4 til klokken 5 om natten. Så kan du justere det herinde. Det er også herinde, du kan forvarme dit batteri om morgenen. Nu filmer vi det her om efteråret, så det er meget fedt at vide, at dagligt, der vil jeg gerne afsted klokken, lad os sige, 6:45 om morgenen. Og der vil jeg faktisk gerne have, mens min bil er sat til opladeren, at batteriet er blevet forvarmet, så jeg trækker mindst mulig strøm på det, mens den sidder i laderen, og samtidig har et varmt batteri, der er effektivt, når jeg kører i de kolde vintermåneder. Det er også herinde, du kan styre 12-volt-stikket, og også sørge for, at 12-volt-stikket er tændt op til 24 timer efter, du faktisk har låst bilen. Så lad os sige, at du har en køleboks stående, men du låser bilen og tager på tur, så vil 12-volt-stikket stadig holde køleboksen kørende. Derudover, så kan du under andre funktioner slå temperaturoptimering en lynopladning til, så snart du har smidt en lynoplader ind i navigationsanlægget, så genkender bilen det som et ladepunkt, og så vil den forvarme batteriet, inden du ankommer. Sidst men ikke mindst, kan du trykke på grafen heroppe. Herinde kan du se dit energiforbrug over tid. Hvis man godt kan lide at nørde i det, kan man se de sidste 100 km, de sidste 20 km og de sidste 2,5 km. Velkommen i XPeng-appen her. Som I kan se, så kan I tilgå rigtig mange af de gængse funktioner inde i appen på jeres bil. Nu sidder vi lige i en Gen 9, og derfor har vi valgt at vise en P7 bare for eksempel skyld. Hvis I trykker på lås her, så kan I låse jeres bil op og ned. I kan styre vinduerne. I kan åbne bagagerummet. I kan også få en status på, hvor meget strøm der er på bilen, om I har Bluetooth-forbindelse til bilen. Derudover så kan I også åbne ladeporten. I kan afgive et lille hornsignal, hvis I er i tvivl om, hvor den holder på parkeringspladsen. Og så ved at trykke hernede under AC, vil I også kunne styre alle klimafunktionerne i bilen. Blandt andet sædevarme, retvarme eller sædekøl, hvis jeres bil har det. Og derudover så kan I også trykke under planlagt her, og for eksempel dagligt indstille jeres bil til, at bilen og kabinen har en vis temperatur på et tidspunkt i løbet af dagen. Det er meget lækkert for eksempel i de kolde vintermåneder, hvor det er meget fedt at komme ud til en bil, der på forhånd er varmet op til, lad os sige, 22 grader, og dermed også har afrimet frosten på ruderne. Trykker vi tilbage her,
Så vil I også nederst finde ind- eller udkørsel og fjernstyrende parkeringsfunktionerne, som I også kan tilgå på jeres SmartOS-system herinde i bilen. Udover det, så har I også en serviceydelser-menu. Herinde kan I se servicekort, I kan lave en serviceaftale, se status på service af jeres bil. I kan ringe til vores kundeservice, I kan ringe til vejhjælp, I kan tilgå brugermanualen. Og skulle I nu være så glade, at I i dag får lyst til at købe en ny Xpeng, kan I sådan set også gå ind og bygge en ny bil inde i appen. Inde i jeres konto kan I se den ordre, I har. I kan se, om I er tilmeldt nogle af vores begivenheder. I kan kontakte os og se vores åbningstider i øvrigt. Og så kan I også gå ind i indstillinger og justere land, sikkerhed osv. i jeres app. Den sidste ting, der er relevant at nævne, det gør vi også på dagen, når I kommer til levering. Det er, hvis I trykker på det lille tandhjul heroppe, så kan I udover se jeres stelnummer også invitere andre brugere til appen ved at trykke hernede under funktionsindstillinger og tilføje en konto. Så inviterer I dem på e-mailadresse, og dermed bliver de opkoblet på bilen som bruger også. Ja, så kom vi til alt det, som vi beder dig om at forberede og få styr på, inden vi kommer til den store dag. Sådan så vi på selve dagen sikrer, at du får din bil så hurtigt og effektivt som overhovedet muligt. Hey Xpeng. Hi. Kan du fortælle, hvad man skal huske, inden man henter sin nye bil? Sorry, I don't understand. Could you put it another way? Ja, hun er kvik, men den her den kommer jeg nok til selv at klare. Det første, du skal huske, er at downloade Xpeng-appen. Som Joachim viste tidligere, så er der en række avancerede funktioner, som du kan betjene via den dedikerede Xpeng-app. Du finder appen i din App Store, og du logger ind med den e-mailadresse, du brugte, da du bestilte din nye bil. Hvis din nye Xpeng er en firmabil, så skal vi også bede dig om at downloade appen, inden du henter den. Du opretter dig med din firma e-mailadresse, og så skal vi nok sørge for på dagen at parre bilen og appen. Når du har downloadet din app, så vil du opleve, at i god tid inden du skal hente din nye bil, så vil vi via appen stille dig nogle spørgsmål, som er relevante for at kunne registrere din bil til dig, så du kan hente den på dagen. Det er blandt andet sådan noget som, om du ønsker en Xpeng bilforsikring, eller om du har et andet forsikringsselskab, som vi skal notere, når vi registrerer din bil til dig. Så kig efter de her spørgsmål i appen og besvar dem, inden du kommer. Ja, og så er der den lidt mere alvorlige del, vores økonomiske mellemværende. Vi vil meget gerne have, at du betaler din bil, altså sætter den til betaling, så pengene er også i hænde senest 3 dage før du skal hente den. Det gør vi for at sikre, at vi ikke står på dagen, som vi desværre har oplevet nogle gange, hvor betalingen ikke er gået igennem, og vi derfor ikke har mulighed for at udlevere din bil til dig. Så sæt betalingen i gang i god tid, så det ikke bliver et problem på dagen. Ja, så er vi kommet til dagen, hvor du skal hente bilen, og der er det vigtigt, at du tager dit sygesikringskort med og billed-ID i form af enten pas eller kørekort. Så kom vi til vejs ende. Jeg håber, du holdt ud helt til enden. Jeg håber også, at du nu er klar over, hvad du skal forberede, hvad du skal have styr på, inden du henter din bil, og hvad der kommer til at ske på selve dagen. Joachim brugte også noget tid på at sætte dig lidt ind i mange af de funktionaliteter og systemer, som bilen har, og som kan betjenes via skærmen. Det er vores håb, at det har klædt dig bedre på og gjort dig mere tryg i forhold til at sætte dig ind i de nye Xpeng og køre hjem, efter du har hentet bilen. Den del af videoen kan jo også bruges som et opslagsværk, du kan vende tilbage til, hvis du får behov for at få noget af det genopfrisket. Vi glæder os til at levere din nye bil til dig. Vi ses.